Det er min lillebror. Vi er bare ude at cykle en tur. Hvad fanden, du så skulle da have en whisky, skal du ikke? Nej, børnene må ikke få whisky. Så ikke det smager skide ud. Ja, okay. Hvorfor står du stadig og pusser med stativ? Det er Rasmus. Du træder med stille i første gang! Hvad fanden laver du, mand? Prøv at Kæ. Vi prøver at gøre det nemt for dig. Og hvad gør du? En opringning, og du ryger spjældet. Hvad fanden har du gang i, din lille lort? Vi ejer dig! Fra nu af så arbejder du for os. Vi skal have noget på Rasmus, og det er dig, der skal skaffe det af dig. Vil du være frisk på at tage med til Hjørring her på søndag? Du er gang i noget, eller? Som du ved mange steder. Med en dreng og en pige, deres bedste alder. Og hvor meget er det? 11 og 12. Du kan så hænge på 11. Helt clean. Du skal bare lige køre en optagelse af dem til først. Okay. Men kan jeg? Altså, kan jeg give en? Okay. Ifølge hans far, ikke? Så skal han være meget fremmelig. Skål. Et hospital pakket ind i gavepapir. En bro. Hvor svært kan... Hvad helvede ser du til den? Jeg kommer måske til at sige noget med, at vi er nødt til at pille ved efterlønnen. På grund af krisen. Satan, Jens. Okay. Vi slår koldt vand i blodet. Sket er sket. Ja. Nu læser du de papirer. Og så vinder du den skide debat. Just listen to me! Stop! Just listen to me! I don't know you. I haven't even seen your face. You can just walk right out. I won't say anything. I promise you. Just let me live. Peter, jeg har været vinder siden hen skolen, og nu står jeg til at fyre ham. Jeg håber ikke, det var en fejltagelse, at jeg forfremmede dig, Michael.